Ja, skål her. Det er en Monner. God energidrik her. Ja, nu er der jo så gået cirka 11 måneder. Og det er den her iPhone Pro Max. Ja, jeg har så købt med 512, fordi at jeg optager meget video. Og tager billeder og sådan noget. Og jeg optager op i 4K i den rigtig gode opløsning, den der med HLG, med alle de gode farver og sådan noget. Og nu har jeg så afprøvet den her i løbet af de her 11 måneder. Nu kommer der jo snart en ny iPhone, en 17 Pro Max, jeg indtil videre har tænkt mig, at jeg skal have. Nu må vi se, hvad de siger nu her på event her i 1. september, om hvad den kan. Men nu har jeg så afprøvet den her iPhone Pro Max her, og fra 15 til 16, der er jo så kommet lidt hurtigere chip i, og det kan jeg så godt mærke på nu bruger jeg den til meget til at tage videoer og billeder, at fotobillederne de bliver mere klare og skarpe, og videoerne, det er de også, og bedre lyd, og alt sammen, at det er bedre. Så jeg synes, det har været jeg har været god tilfreds med min iPhone Pro, iPhone Pro Max 16, iPhone Pro Max, så det er en god telefon. Jeg har været godt tilfreds. Så vi må se efter hvad nyt, der så kommer i den nye.